Hvad laver I her? Hvad skulle I? Skulle I ikke gøre noget? Hvad skulle I? Vi skulle finde grønmønter. Okay, har I fundet nogen? Ja, jeg får en. Okay. Og hvem har vi her? Nick. Vi er allerede færdige. Vi er allerede to på en gang. Den er rigtig god, Emma. Dag er det efterårsbørnenes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. De sikrer sig en gave for, som de har ønsket sig i år. En dejlig chokolade og kager til. Så skal du ikke være med til at puste? Ja, hold.
August, kom. Vil du ikke være med? Tag den nu. Skynd dig for sengen. Kom så. Kom så. Og det sidste. Ej.